rejste videre herover omkring Asien. Nogle af hans forfædre, de rejste op til Sibirien, og andre af hans forfædre, de rejste hele vejen over til Europa. Og det er sådan, der hvor vi kommer hen nu, der er nogen... Der hvor vi kommer hen nu, det er, at vi kommer hele vejen hen til Danmark, hvor nogle af Mombasses forfædre har rejst hele vejen hen. Og det, der sker nu, det er, at vi springer ind i historien igen, hvor vi skal møde Kiki, der efterkommer af Mombas. Kiki er fyldt 15 vintre, og det er den dag, han skal vise, at han er en rigtig mand. Enten bliver han udstødt fra flokken, eller så bliver han del af flokken. Han skal vise, at han kan dræbe en bjørn. Det er midt om vinteren, og det er snestorm. Kiki går efter sin onkel. De går hen i den del af skoven, hvor han ikke måtte lege. Alle de andre jæger, de gik sådan uden omkring ham. De kom hen til der, hvor bjørnen havde sin hule. En af jægerne tog en pose op, hvor han havde noget kul. Han smed kulet ind i hulen, ind i bjørnens hule. Så det begyndte at ryge ind i hulen. Alle de andre jæger, de gik væk. Og Kiki stod helt alene. Helt alene foran hullet og ventede på, at bjørnen skulle komme ud. Og det er, der sker noget. Fordi lige pludselig så mærker han, hvordan hjertet det banker. Hvordan blodårene udvider sig. Hvordan at han får superkræfter. Og hvordan alting op i hjernen går stærkere. Og lige pludselig er han i ét med sig selv. Og han er klar. Bjørnen kommer ud! Og Kiki gør det, som han har trænet, siden han var barn. Siden han var 3 år gammel. Han sætter sig ned på huk med sit spyd. Og bjørnen kommer farende imod ham. Spydet, de er knækker, da bjørnen rammer ind i den. Og Mombasa vælger vel til side. Bjørnen bider ham i skulderen, kaster ham rundt. Kiki kommer ud af grebet, tager sin kniv, hopper op på ryggen af bjørnen. Og stikker den lige i øjet. Bjørnen skriger, løber 20 meter og falder død om. Det er fuldstændig rigtigt. Rundt omkring bålet. Fortæller Kikis onkel, hvordan at Kiki han dramatiserede, at hvordan han klarede den her fantastiske drama. Prøv at tænk på, hvor mange gange jeres forfædre har lavet superheltepræstationer for, at I skal være her den dag i dag. Det er sådan, at det er rundt omkring bålet, at vi har fået fantasien. Vi har siddet og kigget ind i bålet, og bålets lys har lavet skygger ude på træerne. Og der har vi forestillet os alle mulige monstre og alt muligt mærkeligt. Men vi er også blevet kreative, så vi har tænkt på, hvordan kan vi bygge en rigtig god hytte, vi kan bo i? Hvordan kan vi bygge nogle våben? Det er rundt omkring bålet, vi har lavet nyt værktøj. Det er rundt omkring bålet, vi har lavet det gode liv. Og det er rundt omkring bålet, vi har fået de første kærester. Igennem flammerne skær. Kigger Kiki over på Serena. Hun er den smukkeste i flokken. Ej, hende vil jeg gerne have. Hun er den smukkeste. Og Serena kigger over på ham. Og så kigger hun på ham. Og så ser hun, okay. Han vil være en god forretning at blive kærester med ham der. Der vil være god matematik i det. Fordi, hvis jeg gifter mig med ham, og han kan dræbe en bjørn, så vil jeg garanteret også være sådan, at hun kommer hjem med noget kød til vores fælles børn. Så ham vil jeg gerne have. Du er det sådan, at en af jer er efterkommeren af Mombas og Kiki. Hvem er det? Det er dig. Det er dig. Det skal være en, der er meget, meget modig. Nej. Hvem kan det være? Det er hun. Hun er ikke modig. Jo. Er du modig? Kan du klare det her? Ja. Er du sikker? Ja. Det bliver farligt. Du skal stå foran rigtig mange. Ja. Og du skal handle, og du skal være fuldstændig fokuseret. Du bliver rigtig bange, men du skal kunne styre det. Du skal klare det ligesom Mombasa og Kiki. Du skal kunne lave en superhelt præstation. Er du klar til det? Ja. Så kom. Hvad er du her? Sara Louise. Sara Louise. Prøv lige at give Sara Louise en kæmpe, kæmpe hånd. Sara Louise, prøv lige at stille dig her.
Sara Louise, prøv at tænk på, hvor mange tilfælde, der er til, før du kommer til her. Prøv at tænk på, hvor mange gange, at dine forfædre langt tilbage, både Kiki og Mombas, de har skulle lave superheltpræstationer. Det er 100% sikkert, at en af dine forfædre har stået foran en bjørn, og været lige ved at dræbe, eller lige ved at dø og blive dræbt af en bjørn, men har klaret den at dræbe bjørnen. Og det er også 100% sikkert, at en af dine forfædre har stået foran en løve på et tidspunkt. Og har stået foran en løve. Prøv at stå foran en skide løve, og så dræbe den. Skide løve? Det sagde jeg ikke. Det hørte du ikke. Nej, undskyld. Og det er det, du skal i dag. Du skal vise, at du er en rigtig kvinde. Og så kom ind i voksesrækker. Det er lidt tidligt, men vi leger det lidt. Okay? Så du skal være fuldstændig tal stille og roligt. Det vi gør nu her, det er, at du skal sammen med mig. Der skal du, og det er vigtigt, virkelig vigtigt, at du ikke laver hurtige bevægelser. Stille og roligt, hvis du tager ved over den ene side her. Du gør bare alt, hvad jeg siger her. Bare tag ved klædet her overhovedet. Nu tager vi lige klædet af, okay? Er du klar? Stille og roligt, stille og roligt. Okay, godt. Så tager du stille og roligt fat i her. Og klikker den her af. Godt. Og så stille og roligt tager du låget af her. Godt. Så kigger du ned. Hvad ser du? En slange. Ja. Pas på hovedet der. Det er hovedet, du skal passe på, fordi der den kan hugge. Ikke også? Så du skal herover på min side her. Og det er vigtigt, du tager rolige bevægelser nu. Rolige bevægelser nu. Og så tager du fat helt her. Her. Og så langsomt løfter du den op. Og så holder den. Stille og roligt. Stille og roligt. Ja, ikke så hurtigt. Prøv at se, nu bevæger den sig. Du skal lige stille og roligt. Ind der. Ja. Sådan. Ja. Rundt om den med fingrene. Helt rundt om. Og tag den stille og roligt op. Ikke tage den. Ikke tage den. Så hold den ind under her. Sådan. Tag den stille og roligt op. Godt. Du holder bare fast. Sådan. Sådan. Tag den stille og roligt op. Sådan så. Stille og roligt. Bliv ved. Du bliver ved. Hele vejen op. Og træk den op. Og så. Og hak den lige helt op her. Ej. Prøv lige at give en hånd, mine damer og herrer. Prøv lige at se en gang her. Du med efterkommer Amon Bajs og Kiki. Hold kæft, du er sej. Rolig, ingen hurtige bevægelser. Ej, hvor er du sej. Jeg tager lige pulsen på den her. Åh jo, den banker. Der er adrenalin i kroppen. Når du kommer ned og ser dig, sætter dig ned, så er det faktisk sådan, at om 5-10 minutter, så begynder du at få den her belønning, der hedder dopamin, op i hjernen. Så bliver du sådan helt, jeg gjorde det. Prøv lige at give en hånd en gang til. Hold kæft for hos dig, mand. Du vil gerne sætte dig ned. Og så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak, fordi jeg måtte optræde for jer. Tusind tak skal I have. I må gerne komme op. Stille og roligt, det går faktisk. Stille og roligt bevægelse. Lad lige to skridt tilbage. Stille og roligt, så ikke det er